Du har ringet til Peter B.'s kundeservice. Du taler med Trude. Hvad kan jeg hjælpe dig med i dag? Hej, det er Per. Jeg har et spørgsmål til deres produkter. Sådan en Buzz Lightyear actionfigur. Ja, hvad kunne du godt tænke dig at spørge omkring den? Den har sådan nogle fine vinger, der kan folde sig ud. Jeg har virkelig bare lidt problem med at få dem ind igen. Ved du hvad? Det er super nemt. På ryggen af din figur, der sidder der to røde knapper, og du trykker bare på den øverste røde knap. Jeg tror altså ikke, jeg kan nå den. Altså, hvis du har din actionfigur i nærheden, så kan du jo tørt lige prøve. Jeg kan give det et forsøg. To infinity and beyond! Jeg kan ikke nå den. Altså, hvordan kan det være? Det sidder jo så let tilgængeligt. Okay, men for at gøre en lang historie kort, så er min nabo Karin, hun er lige blevet arbejdsløs. Og så vil jeg prøve at hjælpe hende lidt, for hun kommer og vasker gulv hos mig et par gange om ugen. Hun kan simpelthen ikke finde ud af at bruge brun sæbe. Hun bruger alt for meget brun sæbe. Og hun har ikke lige fortalt, at hun har vasket gulvet, så var virkelig glat. Ja, altså, jeg har lidt svært ved at se, hvad det har med vores produkt at gøre. Okay, men min frisør Torbens kakadu, den har jeg også haft brun sæbe. Og den har det med at sige sådan nogle forfærdelige høje lyde, og så bliver jeg forskrækket samtidig med, at der var glat, altså. Ja, altså, tak for den uddybning. Kan det komme lidt nærmere ind på, hvad sagen omhandler? Okay, min søster Olivia. Hun har en lille dreng, som også var på besøg. Og så serverede jeg indisk til aftensmad, men ikke indisk. Så jeg gav ham noget brød i stedet for. Men jeg gav ham en masse smør, for han ved at spise det. Og så havde han også leget med Buzz Lightyear, og så blev Buzz Lightyear fedtet ind i det her smør. Og samtidig med, at jeg blev forskrækket, og der altså, var altså, ja. Kan du ikke bare komme til sagen? Jeg har en fucking Buzz Lightyear i røven! Jeg tror, problemet er løst selv. Kan du have en god dag? Ved du, hvad det bedste er? Legetøj fra BR.